Ja, velkommen tilbage til sidste afdeling om, når krisen krasser. Og nu er det jo sådan, at det er jo så også det sidste mulighed for at stille spørgsmål. Hvis altså I vil spørge mig, I må jo gerne stille hinanden spørgsmål. Men hvis I har nogle spørgsmål til mig, så er det jo så sidste chance, sidste mulighed. Så nu er det så, at I skal måske overvinde jeres frygt og så spørge løs. Ellers skal vi tale lidt om, når krisen krasser. Og man siger jo, at så når vi møder hinanden, så er det typisk ham, der taler, og hende, der lytter, siger man, når vi er på jagt. Så er det ham, der snakker, og hende, der lytter. Når de så bliver en forlovet, så er det hende, der snakker, og ham, der lytter, siger man. Og når de så har været gift i 10 år, så snakker de begge to, så er det naboerne, der lytter. Og det kunne jo tyde på, at det er fordi, der er kommet en krise i landskabet. Og sådan, for at berolige jer, tillykke med, at I er i krise, fordi så er I med i den klub, som alle andre i hele universet, tror jeg, i hvert fald for hele Færøerne og Danmark, de løber ind i det her med at løbe ind i en krise i vores ægteskab og vores parforhold. Så hvis vi sådan i udgangspunktet kan prøve at holde fast, sådan generelt set, så er det ikke en krise at komme i krise. Men det er tegn på, at nu er der noget, der trænger til at forandres og udvikle sig, måske modnes i det her forhold, vi har til hinanden. Så alene sådan en tilgang til en krise gør, at det hele bliver lidt mere afslappet. Træder vi ind i en krise, og jeg husker faktisk endnu den første krise, jeg havde med min kære hustru, at jeg synes, at det var jordens undergang. Og jeg kan også huske, at jeg tænkte, det bliver aldrig nogensinde så det samme igen. Det bliver aldrig nogensinde det samme igen. Jeg har virkelig katastrofetanker. Det blev heller aldrig det samme igen. Det blev bedre. Men det har jeg slet ikke tænkt, at det var en mulighed. Så prøv at ligesom lade det være udgangspunktet, når I løber ind i kriser. Okay, de er ikke farlige. Det er bare et signal om, at der er noget, der trænger til at blive lavet om. Se lidt anderledes på, snakket om, osv. osv. Og at Gud har gemt gode gaver til os i høj grad, også igennem krisen. I Bibelen står der i ordsprogene 27:17, at jern slibes til med jern. Det ene menneske sliber det andet til. Og det vil sige, at Bibelen fortæller os her, at der foregår en slibningsproces imellem to mennesker, som er så tæt forbundet med hinanden, som vi er i et ægteskab. Og den slibningsproces er naturligt, fordi der er noget med, at ting skal slibes til. Det, der så er fantastisk, det er jo, at igennem sådan en slibningsproces bliver man ikke mindre af sig selv. Det er jo ikke sådan, at nu bliver det slæbet noget af mig for at passe dig. Nej, Gud har på forunderlig vis skabt os sådan, at i slibningsprocessen, der hvor den fungerer sundt, bliver det endnu mere af mig og endnu mere af dig. Men at det ikke er nogen konflikt længere i det, men en nysgerrighed, en glæde og til gavn for os. Konflikter, det er altså en naturlig konsekvens af et ægteskab. Det er selvfølgelig ikke det, vi skal tale om til bryllupsdagen, at nu kan I glæde jer til, at I får nogle konflikter. Det er ikke så meget det, men sådan mere glæden over, at der er to, som har fundet hinanden, og at nu skal de så vandre sammen. Det er ikke sådan ligesom et bryllup, jeg var til, hvor at faren han stod op og fortalte det her om sin søn, og han sagde det. De sejlede meget. At det var jo ligesom det her. Ligesom at være ude at sejle, og så stødte man sammen med et skib, og så var man nødt til at følges ad til havn. Det var sådan, var et ægteskab, sagde han. Så naboen han mente, det var et krigsskib, han var stødt ind i, men det er sådan noget andet. Det er en naturlig konsekvens af et ægteskab. Lad os prøve at få fat i det naturlige konsekvens. Vi kan godt tænke, at det er et ukrudtsmiddel, eller nej, det er ukrudt, som skyder op. Og jeg tror heller ikke, at vi i himlen har konflikter med hinanden. Men det kan godt ske, at vi er uenige alligevel om nogle ting. Det kunne jeg da forestille mig. Men alligevel vil jeg gerne have jer til at forstå, at kriser, det er noget naturligt, og vi må prøve at tage os af dem. Fordi så bliver det til noget godt.
Vi valgte nemlig vores modsætning. Og se, hvad er det for et grundlag, vi vælger en ægtefælle på egentlig? Det er et grundlag, som stammer helt tilbage fra dengang du er 5, 6, 7 år gammel. Det er et grundlag for valg af din ægtefælle. Forstået på den måde, at dengang du var en lille dreng eller en lille pige, der opstod der en konflikt inde i dig, i forhold til at være en del af en familie. En konflikt, som handlede om, måske ikke, altså min konflikt var for eksempel, at jeg var bange for at blive glemt, fordi min storesøster var så dygtig, og min lillebror var så charmerende. Min kones krise var sådan set den samme, men det var fordi, at hendes mor fik migræne sådan med jævne mellemrum, så at hun ikke havde tid til at se på sine børn, og heller ikke på min kone. Der opstår en eller anden krise i vores liv inden for de første 6-7 år. Den krise, den finder vi en overlevelsesstrategi. Det gør barnet. Og det er den overlevelsesstrategi, som er en del af forelskelsespsykologien. Forelskelse er jo ikke det samme som kærlighed, fordi forelskelse siger, at nu skal du give mig noget, og kærlighed siger, hvad er det, jeg kan give dig. Men det er altså sådan, vi føjer sammen. Det er på grund af en angst. Den angst, når vi møder hinanden som forelskede mennesker, så forsvinder den fuldstændig. Den her dybe følelse, som ligger, som jeg har glemt, men som er der, som skaber usikkerhed omkring eget selvbillede, den forsvinder fuldstændig. Og hvis I kan huske det, de af jer, som har været forelsket for nylig, eller det kan I måske huske alligevel, så vil I kunne huske, at det var sådan set ligegyldigt, hvad der skete i denne verden, når bare jeg har dig. Alt andet var ligegyldigt, fordi nu var jeg for første gang i mit liv fri for den her grundkonflikt, kalder man den, grundangst. Og i samme øjeblik, at vi så, den her grundangst, den forsvinder, så er det forelskelsen, den kommer ind. Det er historie for sig selv, som I ikke skal belemre jer med nu. Men grundangsten handler altså om, at jeg skal møde min modsætning, for ellers forsvinder den ikke. For det er det, som jeg ikke kan finde ud af, som gør mig urolig, men den, jeg bliver forelsket i, kan det, jeg ikke kan finde ud af. Og så pludselig er vi to, så det, du ikke kan finde ud af, det kan jeg, og omvendt. Og så er det ved, at harmonien opstår. Så jeg må finde min diametrale modsætning, når jeg bliver forelsket. Og senere hen i mit liv, så bliver det selvfølgelig noget bøvl. Så jeg nu spurgte jer, sådan her i formiddags, hvad var det egentlig, som du blev forelsket i? Hvis I kunne huske det, så vil I sikkert kunne huske også, at det er lige præcis det, som irriterer dig allermest i dag. For det er sådan, det er. Og her er det så, at vi har ofte grundlag for krisen i vores liv. Det er fordi, at det, som du repræsenterer, er lige præcis det, jeg ikke kan selv finde ud af. Derfor bliver du en trussel for mig. Så dukker den gamle angst op igen, sådan dybt ind i os, og så går vi i forsvarsmodus, og så får vi magtkampe. Så ja, du vil, uanset hvem du gifter dig med, løbe ind i den samme konsekvens. Det betyder også jo, at hvis du har oplevet skilsmisse i dit liv, og blevet gift igen og fundet en ny, så er jeg nødt til at sige til dig, at du skal være opmærksom på, at du løber ind i nøjagtigt den samme problemstilling efter et stykke tid. For vi vælger altid den samme igen. Vi kan nemlig ikke blive forelsket anden den ene type. Og det siger jeg ikke sådan, nu skal jeg komme efter jer. Det siger jeg for at sige, prøv at kæmpe, hvis det sker. Fordi det kan lykkes at komme igennem kampen, når begge parter vil. Det er jo klart, at hvis den ene ikke vil, så er man hjælpeløs. Men hvis begge parter vil, så kan vi komme igennem krisen og blive styrket ud af det. Vi valgte vores modsætning. Og tak for det, fordi som sagt, så udvikler vi os. Sunde konflikter styrker ægteskabet. Hvorfor det? Fordi det er lige præcis måske en af de mest intense situationer overhovedet i vores liv, det er, når vi har de her konflikter, de her kriser. Der kæmper vi meget ofte, som aldrig nogensinde før. Og der får vi virkelig sat på en hel masse inden i os selv, og i forhold til hinanden. Og der hvor de bliver løst, og det er der, det jeg kalder sunde konflikter, så styrker de det ægteskab. Se, dem som sådan virkelig for alvor bliver vores venner, sådan helt ind til det inderste, det er jo ikke bare dem, som klapper os på hovedet og er enige med os. Det er dem, som tør være uenige med os. For der ligger en dynamik i det at turde være uenig. En dynamik, som er bekræftende for vores selvværd og vores selvbillede. Så sunde konflikter styrker ægteskabet.
det er også sådan, at hvis de ikke kommer, så er der stor risiko for, at vi løber ind i en eller anden form for trivialitet. Og så er det vi jo igen er det sted, hvor at vi let kan satse på at være betydningsfulde i stedet for at være værdifulde. Der hvor problemet bliver løst, der er min påstand, at i denne syndefulde verden, så må vi nødt til at have konflikter for at få dem løst. Usunde konflikter derimod, de ødelægger os. Stille og roligt på den ene eller den anden måde. For eksempel der, hvor problemet bliver fejet ind under gulvtæppet, jeg vender lidt tilbage til det lidt senere, der ligger det stadigvæk, og det bliver liggende. Hvis det nu kun vil blive liggende der, så kunne vi måske have med det at gøre. Men det er lidt ligesom at give en blomst substral. Altså substral er sådan et gødningsmiddel, har jeg lavet fortælle mig fra min havesyge kone. Og det betyder, at blomsterne de gror endnu mere. Så har jeg en konflikt, jeg fejrer ind under gulvtæppet, så giver det under den optimale vækstbetingelser. Det kan du roligt regne med. Det er ikke et spørgsmål, om den kommer igen. Det er et spørgsmål, hvornår den kommer igen. Og næste gang den kommer, så er den større, og så er den stærkere, og så er den endnu mere truende. Så derfor så skal det ikke fejres ind under gulvtæppet. Vi skal sætte dem i øjnene begge to. Konflikter opstår, når to mennesker snakker om det samme emne, men er uenige. Det er klart. Og sådan er det. Her er det jo så, I skal være opmærksom på, at de her grundkonflikter egentlig også kan være årsag til magtkampe. Men det er jo klart, de opstår de her. Man er egentlig uenig om konklusionen, og så bliver det let en magtkamp. Et af de steder, for eksempel, hvis som par ofte bliver uenige, det er børneopdragelse. Og det er jo fordi, vi jo er opdraget på forskellige vis, og har forskellige værdier og sådan nogle ting. Og der tænker vi må da være enige om børneopdragelse. Altså hvis nu for eksempel, at med far han siger, når mine børn skal i skole, så skal de selv finde deres tøj. Så må mor jo mene det samme, eller også hvad. Men nej, børn kan sagtens manøvrere i et felt, hvor far han er på en måde, og mor er på en anden måde. Fordi sådan er det jo, og prøv at give plads til det. Så hvis far han siger, du skal selv finde dit tøj, når du skal i skole, og mor han siger niks, fordi så risikerer du at få både tjern og striber på, og det vil ikke risikere. Så derfor bestemmer jeg, så manøvrerer barnet fint i det felt. Så der er rigtig mange situationer, hvor vi tænker, vi må være enige, men det er faktisk ikke nødvendigt. Vi lever fint med at have to forskellige opfattelser af tingene. Langt hen ad vejen. Når personlige grænser bliver overskredet, det vil sige, at det kan være noget med ikke at blive anerkendt, det kan være noget med ikke at blive hørt, jeg føler ikke at bliver hørt, det kan være noget med at min mening bliver nedgjort, eller hvad det kan være. Så er den personlige grænse, det bliver overskredet. Det kan også være, at jeg får at vide, at jeg er mærkelig, eller underlig, eller hvad det kan være. Altså så overskrides de her personlige grænser. Så kan jeg typisk spise min reaktion. Det vil sige, at jeg siger ikke noget. Og det er det, jeg siger. Det går ikke rigtigt. Sådan løser man ikke konflikten, selvom at du tænker måske det. Der kan selvfølgelig være en grund til, at du spiser den, nemlig at du er bange for konflikten. Men så er det jo hermed en udfordring til dig om at prøve at se og gøre noget ved det, så du kan nedtone den her angst, så den ikke får lov til at bestemme, fordi at det er vigtigt at få sagt, hvad du mener. Så kan det være ydre konflikter, hvor jeg skal præsentere dig for min reaktion, det vil sige, hvor jeg bliver rasende. Jeg vender lige lidt tilbage til, hvad jeg mener med det. Så kan det være den her personlige diskvalifikation, som går på, at når du ikke er som mig, så må det være noget galt med mig, eller med dig selvfølgelig. Og det er der, hvor at vores forskellighed er blevet til en kontinuerlig konflikt, fordi vi ikke har fået den snakket igennem. Så bliver det sådan en personlig diskvalifikation, fordi når nu at den her uoverensstemmelse den er til stede og synlig i vores relation, så må det jo enten være dig, der har ret, eller mig, der har ret. Altså. Men prøv at tænke over, at der er rigtig, rigtig mange situationer, hvor det er tilladt at være forskellig, have forskellige meninger. Både mig selv og min ægtefælle. Se, kriser opstår i ægteskabet, når forelskelsen falmer. Det er den første, og det er den værste af dem alle. Og det er her, hvor jeg bliver truet. Det er der, hvor jeg opdager, hvem jeg virkelig har giftet mig med. Og pludselig kan jeg se den skæve næse, de store ører og den tomme bankbog, og det har jeg slet ikke tænkt på før. Og så får jeg virkelig et chok. Samtidig går det op for mig, at jeg har skrevet under på en vielsesattest, så jeg hænger på den forhåbentlig resten af mit liv. Så det er sådan, hvad gør vi nu?
Og det er der, hvor den her grundangst, som jeg har lige nævnt for jer, den vender tilbage med et kæmpe brag i vores relation. Her bliver de fleste mennesker faktisk skilt, når de bliver skilt. Og det er typisk inden for de første 7 år, siger man. Det er typisk indenfor. Derfor, at der løber vi ind i alvorlige konflikter. Man kan spørge, gør alle det? Ja, uden undtagelse på et eller andet tidspunkt. Eller også er det fordi, der er fejret noget ned over gulvtæppet, og så dukker det op på et andet tidspunkt. Og de kan godt ligge der under gulvtæppet i 15 og 17 og 20 år, og så pludselig dukker det op. Og kan blive så voldsomme, så at de er umulige at takle. Når forelskelsen forsvinder, så opdager jeg, hvem jeg virkelig har giftet mig med. Og jeg er sikker på, at der er nogen af jer, som sidder her, der har tænkt, du godeste, hvad har jeg dog gjort? Men du har gjort det rigtige, fordi du blev gift med den, som du blev gift med. Det andet, det er jo vores forskellighed, som kommer til udtryk der, hvor vi bliver gift med vores forskellighed. Så får vi virkelig synligt på det. Og så synes jeg virkelig, du har nogle ladede meninger og nogle ladede synspunkter. Men det handler i og for sig ikke så meget om, at du har nogle ladede synspunkter og meninger. Det handler mere om, at du udfordrer mig på min person med din mening. Så er der med livsbagage, der dukker op. Ja, for eksempel. Et eksempel, min kone vokser op i hjem, hvor når hun er syg, så bliver hun passet og plejet i alle ender og kanter. Og hun fik besøg hver time, og man trak gardinerne fra og luftede ud, og hun fik leverpostej mad og sodavand, og hvad skal jeg høre, alt muligt, og snakke på sengekanten og så videre, så hun kunne komme sig i en fart. Jeg voksede op i et miljø, hvor når jeg var syg, så blev gardinerne trukket for, og så fik jeg lov til at ligge inde ved mig selv og kunne hele stille og roligt op i ro og mag, indtil jeg var frisk, og så kom jeg ud og sagde, nu er jeg frisk, nu kører vi videre. Jeg fik lov til at være i fred. Så blev vi gift. Og så bliver jeg syg, og så kom min kone og forstyrrer mig simpelthen den ene gang efter den anden. Og det var som om, man ikke kunne få lov til at ligge og dø i fred herinde. Det var da virkelig streng. Altså, så jeg tænkte virkelig ved mig selv, det her var 14 dage i stedet for, fordi jeg bliver forstyrret konstant, og skal hele tiden koncentrere mig om, hvad hun siger, hvad hun ikke siger, og så kommer hun og saftevand og sodavand og kager. Jeg vil brække mig over det. Så lad mig dog være i fred, og der fik vi vores første konflikt, simpelthen, hvor jeg siger, lad mig dog være i fred, for jeg har brug for at hele op. Og så bliver hun ked af det, fordi så bliver hun syg. Ja, så havde vi vores konflikt nummer 2. For hun kunne simpelthen ikke forstå, at når jeg nu var så glad for hende, at jeg kunne lade hende ligge derinde i timevis, uden at komme ind og se til hende en eneste gang. Det var virkelig, nu var hun virkelig i tvivl om jeg holdt af hende. Det var helt sikkert. Vi er forskellige, vi har livsbagage med, og den påvirker os. Og du skal regne med, at din livsbagage er en sådan karakter, så du kan ikke forestille dig næsten andet, end at det er den eneste rigtige. For du har mødt den fra, du var ganske lille af. Måske, ja. Og så mødes vi, og vi har 2 forskellige livsbagager, og vi kan kun forstå, at min livsbagage er rigtig. Så bliver vi selvfølgelig vrede på hinanden. Det er jo klart. Lad os endelig finde ud af, at vi har forskellige. Så er der, som jeg har nævnt, manglende valg af tid til hinanden. Det kan være manglende rummelighed. Og her betyder rummelighed ikke at finde vej, vil jeg lige skynde mig at sige. Men det betyder netop det her med at give plads til, at du kan tænke anderledes end mig. Det kan være der, hvor kommunikation bliver til tavshed. Der opstår det virkelig krise. Man kan spørge, hvad er det, der råber højst i et ægteskab? Det er tavsheden. Fordi at tavsheden skaber nogle fantasier inde i os, som vi slet ikke kan være fri for. Og de råber højt inde i os, og bliver til sandheder til sidst. Så tavsheden, det er næsten ægteskabets, eller krisens værste fjende, det er tavsheden, ja. Uløste konflikter bliver til skænderier og magtkampe. Og så kan man få det, man kalder et symmetrisk ægteskab. Det er sådan, vi på skift finder forskellige sider i vores forhold, hvor vi kan tryne den anden, og på den måde bevare en eller anden magtkonstellation. Næsten ligesom den kolde krig. Jeg har flere atomvåben, end du har, så nu skal du passe på. Og det er jo ikke så godt at forsøge at løse kriser på den måde. Konflikten har 3 ansigter.
Den ene kalder jeg krænkelse. Hvad er krænkelse? Det er, når jeg spiser min vrede. Det vil sige, når jeg bliver udsat for noget vredt, så spiser jeg den. Det kan der være mange grunde til. Det kan være, fordi jeg er bange for konflikter, som jeg har nævnt. Det kan være, fordi at jeg synes, jeg skal være fornuftig. Jeg er jo blevet voksen. Og det kan være, fordi at en hel masse andet. Jeg spiser min vrede. Typisk så vil du spise din vrede, fordi det er en af dine overlevelsesmekanismer derhjemme. Det er at spise din vrede. Jeg havde en enkelt menneske, der samtalte engang, og hun spiste altid sin vrede. Og nu kom hun til mig, fordi at hun var røget ind i en depression. Og undervejs i den her depression, så fandt vi ud af, at hun i sit ægteskab altid spiste sin vrede. Den kom aldrig til udtryk. Vi fandt også ud af, at hun var efternøler. Hun har 4 større søskende. Og når at hun så stampede i gulvet som en lille pige og blev vred og sur, så var der altså de her 4 andre søskende, som lå af hende, og en far og mor, som har set det 4 gange tidligere, så de så bare, nå, og har I set hende dernede. Og jeg kan ikke huske det, men det må være rigtig irriterende at være 3 år gammel, og stampe i gulvet, så står der 6 mennesker og griner. Altså, I skulle prøve det sådan over for hinanden en gang imellem, hvordan det er. Vi bliver så tossede. Hun har opgivet simpelthen, fordi at der var ingen, der havde reageret på hende. Og så har hun lært, at hvis hun ikke spiste sin vrede, så var hun dum, og så var hun mærkelig, og så var hun urimelig, og så skabte hun sig, som det hed. Så hun spiste sin vrede, og det er en ene måde. Nu bliver hun depressiv. Men at spise sin vrede er ikke det samme som, at så kommer vreden ikke til udtryk. Det gør den. I har set Matador, nogle af jer, og I ved jo, at hun spiser sin vrede, fordi så går hun op og ligger sig. Så er hun nemlig sikker på, at resten af familien er nødt til at liste omkring, for nu har mor det dårligt. Så at spise sin vrede er ikke det samme som, at man ikke har magt. Fordi det har vi faktisk. Jeg kan spise min vrede i en sådan grad, så når så min ægtefælle ser, at jeg bliver ked af det i stedet for, så lukker man i. Så det er ikke sådan, det er uden magt. Men den er ikke sund. Det er ikke sundt at spise sin vrede. Men det er en af de 3 ansigter, som er i konflikten. Det andet ansigt, jeg vil glemme at sige, at det her, det sænker faktisk mit immunforsvar, har man opdaget. Så det er sådan et godt incitament for ikke at spise sin vrede, det er, at jeg får et bedre immunforsvar. De nye undersøgelser, som man har lavet i England, viser, at når man spiser sin vrede, så har man en tendens til at få flere mave-tarmsygdomme faktisk. Og så kan man ikke tåle skærpekød længere, så er man virkelig på der for Færøerne. Ja. Det andet, det kalder man raseri. Raseriet, det er der, hvor jeg skræmmer dig med min vrede. Og raseriet har meget ofte også rod i min oprindelse. Jeg mødte en ung mand på 35 år, som kom, fordi, sagde han, at jeg har sådan et hidsigt temperament. Men nu skal I igen huske, at når vi får sådan nogle stemplinger, så er det røde lamper, der blinker. Og I skal ikke tro på dem, men I skal tro på, at det er et symptom, som kommer et eller andet. Hvorfor havde han et hidsigt temperament? Ja, for det første kunne jeg sige til ham, du har ikke et hidsigt temperament. For det tror jeg ikke, der er nogen, der har. Men jeg tror, der har et temperament, fordi der er en god grund til det. Og det fandt han så også ud af, at han var vokset op i en familie, hvor han var lillebror, hvor kun når han blev rigtig hidsig, så blev han hørt. Så når han havde en konflikt med sin kone, så pustede han sig op til uanede højder, og så fik han jo selvfølgelig sin vilje. Så det lykkedes jo så stadigvæk med strategien. Hvad sker der, når at man bruger vreden? Det sænker også immunforsvaret. Jeg har faktisk en lille tendens til at få noget med mit hjerte, hvis jeg bliver alt for hidsig, fordi det forøger mit blodtryk. Det er et hormonpræparat, der hedder kortisol, som forøges i min krop, og det er ikke særlig sundt. Så det er heller ikke godt. Så er der en tredje form for konfliktløsning, den hedder harme, eller jeg kalder den harme. Det er der, hvor du taler om din vrede. Det er, hvor du siger, hvad det her, det gør ved dig. Altså når du siger sådan og sådan, så sker der sådan og sådan inde i mig. Det er den bedste konfliktløsningsmodel, du overhovedet kan finde. Det er ved at tale om din vrede. Og det kan godt være, at du er rigtig hidsig, fordi at du, altså ikke hidsig, men fordi at du var vokset op til nummer 3 eller nummer 4 og var nødt til dengang at være hidsig osv.
Og så du tænker, det nytter ikke noget, jeg er nødt til at råbe det ud lige i ansigtet på ham. Men for det første, når du råber, så gør den anden sådan her. Så går vi i forsvarsposition lige med det samme, så budskabet når ikke igennem. Nogle af jer har måske oplevet at have haft det, jeg kalder et godt skænderi. Og så undrer det over, at når jeg lige fik sagt noget klogt, så den anden slet ikke hørt efter. Men det er fordi, når vi har den slags konflikter, hvor vi skændes, så hører vi ikke efter, hvad den anden siger. Vi bruger den tid, hvor jeg skal trække vejret til at mobilisere et modangreb mod den anden. Så det hjælper ikke noget at skændes overhovedet. Det flytter ingenting, det mindste. Se, men prøv så at tænke på at begynde at tale om det. Prøv bare at gribe dig selv og så sige, nu kan jeg mærke, at jeg bliver vred. Og alene du siger den sætning, så vil du kunne mærke sådan, nu faldt din vrede med 50%. Sådan en lille sølle sætning, nu kan jeg mærke, at jeg bliver vred. Også fordi du vil opdage, at det har en effekt på den anden. Fordi her stempler du ikke, her siger du noget om dig selv. Hvad kan det her så være? Immunforsvaret? Ja, det kan I næsten regne ud. Det styrker nemlig immunforsvaret. Det vil sige, at man bliver mere sund ved at tale om sin vrede. Så snak endelig løs hver gang I er vrede, for det er sundt og det er godt. Det styrker immunforsvaret, ja. Og det styrker kærligheden imellem os. Fordi nu præsenterer du dig selv, og det, der sker med dig, for din ægtefælle. Og det betyder, at nu vil din ægtefælle fremover være bedre i stand til at kunne passe på dig i forskellige situationer, fordi nu har du præsenteret vedkommende for, hvad der sker. Så derfor, de 3 ansigter, husk at bruge vreden, den sunde vrede, harmen, det hedder, jeg kan mærke, at jeg bliver vred nu, og jeg er nødt til at sige noget. Fint, snak. Se, når vi så løber ind i konflikt, nu kommer sådan en lille skema, og jeg skal nok lade være med at dvæle alt for længe ved det, men alligevel, se, her har vi en konflikt, så har du mulighed for at gå 2 veje. Den ene, det er at gå til venstre. Det at gå til venstre, det er det, som jeg så kalder du-budskaber. Det er der, hvor jeg lukker konflikten. I samme øjeblik, du går til venstre og bruger du-budskaber, og det er, hvis det er krænkelse eller raseri. Så lukker du konflikten. Så fejrer du den ind under gulvtæppet, eller hvad du gør, og så gror den. Og så skiller den jer ad. Der er også en mulighed for at gøre det højere. Det er det, som så er jeg-budskaber. Jeg-budskaber. Altså, til venstre så fortæller du noget om den anden, til højre fortæller du noget om dig selv. Til venstre så siger du gør mig simpelthen så rasende. Og til højre der siger jeg, nu kan jeg mærke, at jeg bliver vred. Budskaber til højre, de lukker op. Det er en åbner. De hjælper dig til at løse konflikten. Til venstre, der har den her du-budskab kun et formål, nemlig at beskytte dig selv. Beskytte dig selv af forskellige årsager. Det kan være, at du er bange for konflikten. Det kan være, at du ikke er helt sikker på, at du har ret. Det kan være andre ting. Til højre, det har en intention om at lære. En læreproces nu. Når du siger, nu kan jeg mærke, at jeg bliver vred, så lukker du op med henblik på at lære noget om den situation, du står i nu, sammen med din ægtefælle. Til venstre, der undgår man personlig ansvar. Man undgår personlig ansvar for følelser og for adfærd og for konsekvenser. Fordi derover det hele din skyld. Altså jeg er uskyldig. Men tro mig, hvis der er kun én måde at komme af med sin skyld på, det er ved at bekende den. Alle andre flugtveje, der klæber skylden stadigvæk til dig. Så du kommer ikke af med den. Den mindste smule skyld, du føler i det her, hvis du så går til venstre, så bliver du ved med at være påklistret skyld. Det er det samme i forhold til Kristus. Hvis vi går til ham og undskylder, så bliver skylden ved med at være vores. Kun hvis vi bekender vores skyld, og han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores uretfærdighed og renser os for alt synd. Sådan er der også vores mellem ægtefæller. Til venstre, så er det ikke min skyld, så er det dig, der er noget galt med. Hvis jeg går til højre, så påtager jeg mig personlig ansvar for følelser og for adfærd og for konsekvenser. Nu går jeg ind og siger, jeg er medvirkende årsag til konflikten, så nu skal vi prøve at tale om den. Til venstre, der sker der nogle ting. Typisk 3 ting. Den ene, der sker, det er, at jeg føjelighed, det vil sige, det vi kalder krænkelse. Jeg opgiver mig selv af frygt for konflikten. Det er krænkelsen, jeg fejrer ind under gulvtæppet. Det andet, jeg gør, det er kontrol. Jeg forsøger at kontrollere mig ud af det. Jeg forsøger at få dig
ind i et eller andet system, så jeg kan kontrollere dig. Styre dig ligesom med sådan en døjpejl, eller hvad det hedder. Det tredje, det er, at jeg er ligeglad. Det er ligeglad. Tilbagetrækken. Det vil sige, er du snart færdig med at sige noget? Så vi kan komme videre. Okay, så går jeg videre. Den her ligegyldighed. Og den gør jo ikke noget godt overhovedet. Se, nu kommer der nogle beskyttende cirkler her, som hedder kontrol og ligegyldighed osv. Altså ikke noget sundt. Konsekvensen af det, jamen det kan I se her, det er ikke godt. Det er ikke godt. Det er, hvis jeg går til venstre. Og her skal du sådan lige prøv lige at sidde sådan lige et øjeblik og kigge. Er det dig, som er føjelig? Eller dig, der forsøger kontrol? Eller dig, som er ligeglad? Fordi vi har nogle mønstre, og det kan godt være, at vi bevæger os over i det her venstre side af en konfliktfelt. Og så løser vi ikke konflikterne. Og så får vi det dårligt med hinanden. Vi skal til højre på at tage med ansvar. Hvad betyder det? Det betyder at lære noget af mig selv, og det betyder at lære noget af min ægtefælle. Her kommer der så nogle udfordringsprocesser ind. Årsagen til, at jeg er, som jeg er, det er det her med, at det er en rød lampe. Lad mig prøve at være nysgerrig på, hvorfor jeg reagerer med vrede her, eller måske bliver for hissig. Det kan være, at jeg opdager nogle sider af den, at jeg udforsker noget med min barndom. Det kan være, at det vælger jeg at tro på, at det her, det har mening på en eller anden måde, og så er der områder i mit liv, så jeg må udforske. Hvorfor er det, jeg bliver så vred eller ked af det, når nu at? Den udforskningsproces gør vi sammen. Og det har nogle positive konsekvenser for vores ægteskab. Altså, på et eller andet niveau, når konflikten opstår, så skal du vælge nu. Det ved jeg godt, at det kan vi ikke altid, fordi nogle gange er vi allerede oppe i det røde felt, og så kan vi ikke vælge. Men du skal ind og opdage din egen proces, du skal ind og opdage, hvor begynder det her. Og jo før du får sagt, nu kan jeg mærke, at jeg bliver vred, haps, så har du valgt den højre side. Jo længere tid du venter, og det bliver hissig, haps, så har du snuppet den venstre side. Og er du først inde i den venstre side, så er du ude af kontrol. Så du skal over og have fat i din vrede i konflikten, så hurtigt som overhovedet muligt, og få den præsenteret. Og så nu kan jeg mærke, at jeg bliver vred. Så er du vandret over i højre side. Og det er det, vi skal. I kan se dem selv på nettet senere hen. Dårlige konflikter, projektion, det betyder, at jeg benægter mine egne følelser ved at skyde mig over på dig. Nu har du gjort mig vred. Nu har du gjort mig ked af det. Nu er du skyld i, at jeg ikke kan sove, og nu, og så videre, og så videre. Det er at projicere mine egne følelser væk over på dig. Det kan også være forskydning. Forskydning, det er, at chefen han skælder mig ud, og så går jeg hjem og skælder konen ud, og konen skælder børnene ud, og børnene sparker det hunden, som er en kat, eller hvad det nu er. Altså, man forskyder konflikten og bliver ikke løst. Man lader den løbe videre. Fortrængning, det vil sige, jeg kan slet ikke huske, hvad der skete. Det er vi især gode til, hvis vi er mænd. Fordi jeg skal kun gå 2 timer, så har vi lukket kassen og fundet en ny. Kompensation, det vil sige, prøv at høre her. Hvorfor skal det her være et problem? Vi har jo simpelthen det så godt på så mange andre måder. Skal vi ikke bare blive enige om, det her, det gider vi snakke om mere? Vel? Sådan. Vi flytter det her kompensation, men det er også en dårlig konfliktløsningsmodel. Rationalisering, det vil sige, man undgår følelser, så lad os så prøve at sætte noget ned og skrive nogle ting ned. Sådan. Hvis man er lidt en paragrafrytter, så kan man godt falde i den grøft. Og med det samme, så bliver min følelsesmæssige oplevelse af dig devalueret til et stykke papir, hvor jeg skriver nogle ting ned på. Og så bliver jeg rigtig gal. Dårlige konflikter, det her, det kalder man retroflektion. Det er så lige meget, hvad det kaldes. Hvad der sker her, kan I se det? Jo, det er sådan et hoved der, som forsøger at fortælle noget til ham herovre. Men vedkommende siger ikke fra, men spiser alt, hvad det bliver sagt, og spekulerer, og bliver tavs. Og så får man sådan en, hvad går du og tænker på? Fordi man bliver lidt tavs. Det er en dårlig konfliktløsning, fordi man får ondt i hovedet, og man spekulerer dagen lang på det, der bliver sagt. Men det er tavshed igen. Den næste, den kalder man jo noget andet. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder nu. Men her kan I se, her spiser jeg det også. Eller her spiser jeg det. Ikke ned til op til mit hoved, men ned til min mave. Det vil sige,
nu sagde du noget til mig, og jeg blev ked af det. Den øverste, der reagerer jeg tænkningsmæssigt herop, og her reagerer jeg følelsesmæssigt. Jeg spiser det, du siger til mig, og så får ondt i min mave, så bliver jeg ked af det. Og det har også en eller anden adfærd. I kan nok se, her er der heller ingen ord på, vel? Tredje, den kalder man non-awareness. Det betyder, jeg er fysisk til stede, men ikke psykisk. Det er der, hvor jeg taler til en dør. Ja, det er der, hvor jeg er hoppet over i den del, som vi kalder rationalisering. Det vil sige, ingen følelser. Prøv at se, hvad du mener. Nå, okay, det skriver lige ned. Det kan også være det der, hvor jeg ser fodbold, så er det også non-awareness. Så er jeg fysisk til stede, men ikke psykisk. Eller det kan være, det er det, man kalder deflektion. Det vil sige, at man lader som om, man hører efter. Man siger, ja, ja. Men man har ikke hørt noget som helst. Men man får fred. Man forholder sig ikke til konflikten, men man siger ja. Og der kan så lige en lille fif, I skal huske, når I kommer hjem. Hvis du siger noget til en ægtefælle, og han siger ja, så betyder det nej. Det er nemlig sådan, hvis man ikke siger ja, men ja, så ophæver det andet ja, det første ja, og så betyder det nej. Ja, prøv at lægge mærke til det, når du siger til din knægt, for eksempel, nu skal du ikke spille computer mere, vel? Nej. Men han spiller videre. Har du hørt, hvad jeg siger? Ja. Men han spiller videre. Så kommer der et ja, så skal du sige, hvad mener du så? Jeg mener ja. Ja, konfliktløsning. Vi kommer ind på et spørgsmål, der hedder, er det personligt eller er det praktisk? Det vil sige, hvor rammer det dig? Handler det om, at du altid lader døren stå åben der efter dig, når du går ind i en stue, eller du glemmer at skrue lågen på alle dåserne, når du har været i dåsen, eller hvad det kan være. Hvad er det for noget? Er det praktisk? Er det bare sådan noget? Så lad os snakke lidt om det. Men også det har en årsag. Hvorfor er det, hvis man er gift med en ægtefælle, det er helt sikkert nogen af jer, som altid lader døren stå åben efter sig. Så tænker du måske, det er nok dårlig vane. Nej, det er det ikke. Det er fordi, at du bærer noget med i din livsbagage, som går i retning af, at der er i hvert fald ikke nogen, der skal komme og spærre dig ind i noget som helst. Sjovt, men hele vores krop er en sladderhank. Når det drejer sig om det psykiske, så bonger kroppen ud med et fysisk reaktion. Så I kender fra det her fra ondt i maven, det er sådan angst, det her med at få ondt i brystet, så er der nogen, der sætter sig på mig. Og hvis jeg pludselig ikke kan få luft, så er det fordi, at nogen der vil kvæle mig. Eller hvis jeg får kvalme, så er det fordi, at nu skal jeg kaste det fra mig, som ikke er godt. Så kroppen sladrer på forskellige vis. Så er det personligt, eller er det praktisk? Og så skal vi selvfølgelig forholde sig til, hvad det nu er. Hvad oplever du, der sker med dig? Føler, hvad der sker med dig? Og prøv at være ærlig. Hvad er det for en følelse, der dukker op? Ikke længere den vigtigste, for eksempel. Og tro mig, der er rigtig mange kvinder, som kan, når de bliver bevidste om det, kan finde for at sige til deres mænd, jeg føler ikke, at jeg er den vigtigste i dit liv. Og manden, han siger bare, hvad snakker du om? Selvfølgelig er du det. Så hvis vi nu går lidt tilbage, hvor tror jeg så, at det er han og hende? Ja, han er hende det, man kalder deflektion, for han hørte ikke det, hun sagde, hvis han siger, slutter med dig, selvfølgelig er du det vigtigste for mig. Så det har ingen effekt. Men det er vigtigt at få det sagt, det er sådan, jeg føler. Okay, lad os så standse op og høre det nærmere. Så prøv at forstå, at din ægtefælle udvis respekt. Brug jeg-sætninger. Tilslutning, det betyder, der hvor vi sådan har fornuften med os, at hvis vi ikke er enige, så er det typisk dele af et budskab, jeg godt kan tilslutte mig. Og så kan jeg så sige, at den del, som du siger der, den kan jeg godt tilslutte mig, den synes jeg er til at forstå. Det andet forstår jeg ikke så godt. Det er også en konfliktløsning. Observer, om du bruger du og dig aldrig altid, for så flytter du altså, så du går til venstre, over i det passive, over i det lukkede. Så kan det ikke betale sig at diskutere længere, før du begynder at sige jeg, og gå altid til højre i stedet for. Forebyggelse. Ja, punkt 1, en vilje til at vil løse problemet. Det er det allervigtigste. Der var en ældre herre, nej, det var han ikke, han var kun 50, og vi kom til at snakke ægteskab, og skilsmisse og sådan nogle ting, så sagde han, jeg bliver aldrig skilt, sagde han. Han var sådan lidt skråsikker.
Så siger jeg til ham, hvordan kan du vide det? Det kan jeg let vide, sagde han, for det vil jeg ikke. Og nu er det jo altså 2 i et ægteskab, så det kan jo godt være, at den anden så vil, og så bliver man jo nødt til at give sig til sidst. Men bare sådan, udsagnet er faktisk godt, det vil jeg ikke. Det er lidt på samme måde, jeg har et problem, det vil jeg have løst. Det vil jeg have løst. En besluttende vilje. Vi har det dårligt med hinanden, lad os sætte os ned og finde ud af, hvad det sker på den ene eller den anden måde. Og det er ikke nødvendigvis sikkert, at vi skal sætte os og kigge hinanden i øjnene. Det kan være, at vi skal gå en tur, eller hvad det nu er, vi skal finde på i stedet for. Men lad os snakke om det og få det løst. Ja, hvis jeg nu havde tegnet, det kunne jeg godt have sådan en følelsesrutsjebane. Så kommer der forskellige følelser, som hedder vrede, og så accelererer den først først starter lidt med irritation, og så går den over i vrede, og så går den over i raseri, og så kommer den over i noget med magtesløshedsfølelse, og til sidst så trækker man en streg, og så står der ligegyldighed under den streg. Og når vi først ned i det felt, så er det min erfaring, at så kan vi stort set ikke redde et ægteskab. Men først er ligeglad. Og det har noget at gøre med, at hvis jeg skal op over stregen igen, så skal jeg til at stikke hovedet ind igen i en vepserede af konflikt og smerte og sorg. Det tør jeg ikke. Det tør jeg ikke. Så derfor er det, at vi skal gøre noget, inden ligegyldigheden den indtræffer. Og den indtræffer på et tidspunkt, fordi at vi er nødt til det for at overleve i det. Og så går ting i stykker for os. Tag tid til en anden. Talk. Jeg hørte foredrag en gang af Ingrid Trobitz. Hun sagde, at det er 3 ting, man skal, når nu at vi har et ægteskab. Det ene, det er talk, det andet er talk, og det tredje, det er talk, sagde hun. Og nu er vi jo nogle af os gode til at snakke, og nogle er ikke så gode til at snakke, så jeg er ikke helt så firkantet med det, så jeg tænker, at det er et samvær, der giver mening, hvor jeg får en følelse af at være værdifuld. Det er det, jeg skal sætte sig på, for at forebygge den her konflikt, den her krise. Så løser vi den meget hurtigere. Hvis det er sådan, at jeg har en oplevelse af, at når jeg sidder og taler med min kone generelt, at jeg er værdifuld for hende, altså at det lykkes for mig at gøre hende glad og lykkelig, så når krisen den kommer, for den kommer alligevel, så er den meget hurtigere at løse. Meget hurtigere at løse, end hvis det er sådan, at vi ikke har brugt tid til at vælge hinanden til. Morgenlig aftenhygge har jeg skrevet. Ja, det kan ligefrem have et fokus. Min kone og jeg havde et år, hvor at vi en gang om måneden, der krydsede vi i kalenderen, og der skulle vi tale med hinanden om, hvordan vi havde det med at være gift med hinanden. Og så en dag, da dronningen hun kom forbi, eller ringede og spurgte, om hun måtte komme forbi, så var det netop den aften, og hun fik nej, det må du ikke, du må komme en anden aften. Ja, eller sagt på en anden måde, vi skal lige være opmærksom på, så er det noget, vi har valgt. Og så kan det ikke hjælpe noget, at der kommer nogen på besøg. Jeg har nogle gode venner, som bor i Randers, og de har nogle familier, som bor i Aalborg. Det er cirka 100 km imellem. Og så har de her gode venner bestemt, at den eftermiddag, der skulle de tale med hinanden om deres ægteskab. Og da de så skal til at sidde og snakke sammen, så dingeling, så ringer det på døren, og så er det fordi deres familiemedlemmer fra Aalborg, de har bestemt, at de vil overraske dem ved at komme til eftermiddagskaffe. Hvad gør man så? Ja, altså hvis nu er færing, så siger man, kom indenfor, hvor hyggeligt I kunne finde på at komme forbi. Fordi det er jo helt utænkeligt andet. Og det siger de fleste danskere også. De her har været de lærere, kan man sige det. Så de sagde, ej, hvor ærgerligt, at de kommer uanmeldt. Vi har simpelthen besluttet, at vi skal noget andet. Så vi kan desværre ikke invitere indenfor og få en kop kaffe. Og der kan godt se, at nogle af jer tænker, det er godt nok for groft det her. Det kan man simpelthen ikke. Men hvis nu vender det rundt, så kan man sige, her står din kone på venstre side, her står din venstre på højre side. Hvem skal du vælge? Nå, jeg vælger mine venner. Og lad min kone stå og vente til næste gang. Og det er sådan lidt på spidsen, så det er jo ikke en historie fra det varme land, det er faktisk rigtigt. Så vennerne, eller familien kørte hjem igen og var lidt sure. Fordi de sagde, hvad skal I da? Jamen, vi har bestemt, at vi skal tale sammen i eftermiddag om os 2. Det kan I gøre en anden gang. Niks. Det er 3 måneder siden, vi besluttede det her, så de måtte køre hjem med uforrettet sag og var sure et stykke tid. Nå, den er daglige snak. Årlig weekend, ferie. Ja, tager en gang imellem på ferie.
I kan også tage til Danmark, så har jeg brug for terapi, bare kom ind forbi mig. Så. Ja. Praktisk samvær, at jeg læser en bog, som har jeg skrevet havearbejde? Ja, det ved jeg ikke, hvor. Har du redigeret min? Okay. Samtaler om dine og mine behov, følelser, oplevelser, tanker osv. Det er der, hvor vi er nede i niveau 4 og 5. Åbenhed, ærlighed, maskerne lægges. Tilgivelse og bøn om tilgivelse. Det er et glemt fænomen i vores sammenhæng. Fordi det er meget ofte sådan, at vi har et skænderi, og så bliver vi enige. Og så kan det godt være, at vi så kommer og siger undskyld til sidst. Og det er fint, hvis vi gør det. Men prøv at bruge ordet, kan du tilgive mig? For det er som om, hvis du siger undskyld, så kan det godt ligge noget, som roder rundt alligevel. Men hvis det siger, kan du tilgive mig, så er det som om, nu skal jeg have det hele frem og have slettet. Og Gud har givet os tilgivelsen som en kæmpe faktor i vores ægteskab, som styrker vores kærlighed og som løser konflikter. Tilgivelsen er en vidunderlig sag uden lige. I det øjeblik, jeg siger, jeg tilgiver dig, så sker der bare noget i vores liv. Jeg har par til rådgivning og enkeltpersoner, som jo er i vrede over, at der er noget, som de ikke har fået i deres liv. Det kan være en mor, som de ikke synes elsker dem nok, eller hvad det kan være. Og de er så vrede, at de bliver ved med at være vrede på den mor og på den der far. Og de snakker, og de skælder ud, og så videre. Vi laver en masse øvelser med det, men de bliver ved med at være vrede. Og det er fordi, at vreden kan nogle gange ikke afsluttes uden med tilgivelse. Og I skal prøve at se sådan en kolossal forskel, der sker med folk, når vi så siger, kan du tilgive din mor, at hun ikke formår at elske dig, som du har brug for? Og man kan se det på folk. Ja. Der kom en kvinde til samtale, ikke hos mig, men hos en god præsteven, jeg har. Og hun kom, og hun fortalte mig, at da jeg var 17 år gammel, der blev jeg gravid, og jeg fik foretaget en abort. Og det har jeg skyldfølelse over. Og hun var 32, og jeg har stadig skyldfølelse. Jeg kan ikke rigtig komme over det. Så sagde han, okay, siger han, så hvad? Jamen siger hun, jeg har været i terapi hos 2 psykologer, og de fortæller mig alt sammen, at det kunne jeg ikke gøre for. Og jeg var kun 17 år gammel, og så videre, så videre, så videre, og følelserne det, og så videre. Og du ville jo få dit liv ødelagt, hvis nu at, og så videre. Men siger hun, det hjælper bare ingenting. Jeg bliver ved med at have det dårligt. Og så siger præsten til hende, men det første, jeg har lyst til at spørge dig om, siger han, det er, ved du, at du er skyldig? Og så standede hun op og blev helt stille, så sagde hun, ja, sagde hun, det er jo det, jeg er. Jeg er skyldig. Jeg er skyldig. Ja, siger han, og det er der tilgivelse at få for. Og så gik hun til skriftet, og hun absolution og det hele, og gik derfra og var et vidunderligt lykkeligt menneske. Hun var sat fri. For hun har fået tilgivelsen i gave og var sat fri. Hun har kæmpet i 12 år med skyldfølelse. Hun har gået til psykologer, men ingen af dem har haft den her vinkel, den kristne vinkel, der hedder tilgivelse ind som et faktum. Og derfor var hun blevet ved med at hænge fast i at være skyldig. Og nogle gange er vi skyldige, og så er det kun én ting, det er at søge tilgivelsen. Hvad er tilgivelse så i ægteskab? Eller tilgivelse hele taget? Tilgivelse er ikke en følelse. Tilgivelse er en handling. Nøjagtigt ligesom at kærlighed er en handling. Det er et valg. Og det kan defineres på den måde, at man siger, at tilgivelse det er viljen til at bære konsekvenserne af din handling mod mig. Viljen til at bære konsekvenserne af din handling mod mig. Hvis man spørger om Kristus har lyst til at dø på korset, så vil han sige nej. Det ved vi, han ikke havde. Men han ville tilgive os, og det vil sige, at han ville påtage sig ansvaret af vores handlinger mod hinanden og mod ham. Det var et valg, og det var for ham, var det døden. Så groft er det jo ikke for os. Men det er tilgivelse. Og det sætter fri. Så når vi har haft en konflikt med hinanden, der går ondt, så er det godt at komme hen til sin ægtefælle og sige, kan du tilgive mig? Og så høre, ja. Og lige netop der, det er det felt, lige netop i det her ja, der er det som om, Gud han giver en perle, det hedder, jeg elsker dig betingelsesløst. Godt nok fra min kone og til mig, men alligevel, fordi der er jo ikke noget tidspunkt i hele
mit liv, hvor jeg er så elsket, som når jeg har fået tilgivelse. For jeg har ikke fået tilgivelse, fordi jeg har fortjent det, men fordi jeg er elsket. Det er jo her, Kristus han knytter os til ham. Det er, når vi kommer til ham og beder om tilgivelse og får den, så føler vi os elsket. Lad os bruge den i vores krisebehandling, når vi har konflikt med hinanden. Kan du tilgive mig? Ja, jeg kan. Og så skal vi bare mærke, det sætter fri. Kolossalt fri. Så hjælp. Ja, hvordan? Snak med venner, men i fortrolighed. Drøfte tingene, og jo før I drøfter det med hinanden, des bedre. For des før opdager I, at de konflikter, I sidder med, de er generelt kendt blandt de fleste. Vi er ikke så forskellige endda. Og ellers søg en terapeut eller en psykolog, som vil kunne hjælpe jer igennem de her samtaler. Og nu har jeg nævnt, at nogle af de samtaler, jeg har, der har jeg, selvom de har skændtes i flere år, så har jeg flere af dem kun én samtale, fordi vi længes efter forsoning. Og der, hvor at vi rækker ud imod hinanden, der er det helt fantastisk. Ja, så det var sidste afdeling af det, omkring når krisen krasser. Og nu har vi så, min kone siger, at jeg må ikke kigge på uret, så jeg kigger det over. Det er fordi, det ser ud som om, jeg har travlt. Det har jeg slet ikke. Så nu har jeg mulighed for at stille spørgsmål fra hele dagen, eller i hele taget fra det at være gift, eller alt muligt. Det behøver ikke kun at handle om krise, men det at være par i hele taget. Så værsgo. Skynd jer at være frimodige. Jamen, jeg kan da stille et spørgsmål, så hvad nu hvis, at jeg synes, hvis nu mine følelser for min ægtefælle er forsvundet, hvad så? Er der så ikke mund fordi, at jeg er blevet gift med den forkerte? Det første spørgsmål, jeg så skal stille, det er, har jeg været forelsket i dig engang? Ja, det har jeg. Og så er svaret hurtigt, nej, så er du ikke blevet gift med den forkerte. Så det andet, vi så skal konstatere hurtigt, det er, at de følelser, som du mangler og ikke kan få fat på, de er der alligevel. De er der alligevel. De ligger der. De er bare blevet gemt af en hel masse, hvad skal man kalde det, snavs, konflikt og så videre. Så det føles som om, at jeg ikke længere har følelser for dig. Der er altså en grund til, at det her det opstår. Fordi du er nøjagtig den samme, da du bliver forelsket i din mand eller kone, som nu. Der er ikke nogen forskel. Det er de samme to mennesker. Det vil sige, at de samme følelser ligger stadigvæk gemt inde i dit liv og dit sind. Det er med at finde dem frem. Jeg møder jo par, som siger, hvor den ene siger, eller hvor de siger, vi er kommet her i dag, fordi min ægtefælle siger, at hun ikke længere har følelser for mig. Så hvad gør vi? Og så igen, husk det her, det er en rød lampe, det blinker. Det er en rød lampe, det blinker. Og så må vi hen og finde ud af, hvorfor blinker den her lampe? Hvad er det, der sker? Og så er der en årsag af en eller anden slags. For Gud har skabt os sådan, at der hvor jeg træder tæt på min ægtefælle, og vil være sammen med min ægtefælle, hvor vedkommende er, og vil udøve den omsorg, som er, der skabes der følelser for hinanden. Fordi følelser af den her kærlighed er en viljesag. Men der er en grund til, at jeg så måske kan nærme mig dig. Der er en grund til, at følelserne er væk. Og så skal jeg ind og finde ud af, hvad det er. Måske kan jeg finde ud af det selv, ved at vi sætter os sammen og siger, okay, hvad sker der egentlig i vores ægteskab her? Hvad er godt og hvad er skidt? Måske kan jeg ikke finde ud af det selv. Og kan jeg ikke finde ud af det selv, så må jeg søge hjælp. Så må jeg gå ind og finde en, som vil hjælpe. Og så er der nogen, som også siger til mig, ja, vi kommer, fordi det er nogle venner, som har sagt, det synes de, vi skal. Men tro mig, vi har vendt hver eneste sten i hele vores ægteskab i 10 år. Så helt ærligt, jeg tror ikke på, at du kan sige noget som helst, som ændrer noget som helst, for vi har været overalt. Og det er rigtigt. De har været overalt. I det, de kender til. Men de har ikke været inde i det univers, som de ikke kender til. Og det er jo det, som så ofte er muligt, det er at lukke døren op ind til et andet univers og sige, prøv lige at komme med herind og kigge i det her univers. Og så siger de, hold da fast, det vidste vi slet ikke, det eksisterede det her univers. Nej,
Men det eksisterer. Vi har bare ikke opdaget det. Så selvom du synes, du har vendt hver eneste sten, og det er stadigvæk sådan, du har ingen følelser for din mand og for din kone, så søg hjælp. Så søg hjælp, fordi at der er en årsag til. Det er en rød lampe, der blinker, og prøv at finde ud af, hvorfor den blinker. Ja. Det er mere spændende, hvis I stiller spørgsmål, i stedet for at jeg stiller dem til mig selv. Ja, men hvad nu hvis jeg er blevet så forelsket, så til op over begge ører, så kan det vel være, det er fordi jeg er blevet gift med den forkerte. Kan det ikke det? Nej. Du skal bare huske på, at det er en rød lampe, der blinker. Det er en grund til, at du går hen og bliver forelsket i en anden. Og så skal vi have fundet af, hvorfor gør du det? Fordi at ham eller hende, du bliver forelsket i, er en kopi af ham, du er gift med i forvejen, eller hende, du er gift med i forvejen. Du har bare ikke opdaget det. Det er lidt på samme måde. Man bliver gift med sin mor og med sin far, det opdager man heller ikke, før det er for sent. Så nej, det er ikke årsagen til det. Men det kan være voldsomt svært at sige fra over for det, hvis det jeg skal vende tilbage til, det er noget konfliktfyldt, og det er noget smertefuldt. Men i udgangspunktet, så er det ikke sådan, at det er fordi, jeg bliver gift med den forkerte, men fordi jeg er et menneske, som har brug for at føle mig elsket, opleve mig elsket, og faktisk ikke kan leve uden. En del af limen i vores trosliv med Gud, det er jo, at han elsker os, og vi føler os elsket. Det er en del af limen. Det er fordi, hvorfor jeg er kristen, så kan man sige lidt firkantet, det er fordi, jeg får en hel masse ud af det. Der er noget lim i det her. Ja. Så når ikke, at jeg længere har den følelse, man har fået det ind for en anden og blive forelsket, så er det altså ikke det samme som du bliver gift med den forkerte. Jeg har jo mødt mennesker, som kommer til mig og siger, at jeg er blevet så forfærdeligt forelsket i en anden. Men hvad gør vi? Og så gør vi forskelligt. Og så kommer de måske nogle gange, i hvert fald 2-3 måneder, og senere så siger de, jeg kan simpelthen ikke fatte, hvorfor jeg blev så forelsket i ham. Nu synes jeg bare, at han er skød. Ja, men det er så fordi, der er sket noget andet. Nemlig at relationen mellem de andre to er blevet genopbygget. Ja. Ja. Jeg gentager lige spørgsmålet. Jeg nævnte en mand, som pludselig har været i seng med en anden kone, uden han selv ville det. Og så er spørgsmålet, hvad så med den tillid i forbindelse med de her ægtepar? Kan det ikke opstå den her situation, hvor man må sige, jamen jeg har bare ikke tillid til dig længere. Det kan jeg ikke have. Jo, når jeg får sådan et par ind, så siger jeg til dem, at nu skal I høre, at der er nogle regler her. Det ene regel, det er, at jeg skal sikre mig punkt 1, at du ikke længere har en relation til personen. Det skal jeg være helt 100% sikker på. Og hvis der så er en, der siger, at jeg er ved at afslutte det, så siger jeg farvel, kom igen, når du har afsluttet det helt. For det hjælper ikke noget. Man kan ikke afslutte det langsomt. Det kan ikke lade sig gøre. Det andet, jeg så går ind og siger, det er, at du skal prøve at fortælle dig som ægtefælle, hvad er det egentlig, du føler i forhold til din mand, og du skal bruge de ord, du har brug for at bruge. Og så kommer der nogle ord ud, som jeg ikke vil gentage her, fordi man er rasende, og man er ked af det, man er frustreret, osv. Det er sådan den tømningsproces, som er gået i gang. Og så kommer der nemlig meget ofte det, som Anja siger, og så vil jeg sige, at jeg ved ikke mere nogensinde kan få tillid til dig igen. Og det er oprigtigt. For hvad kan man genopbygge en tillid, når man er blevet svigtet så groft? Og der siger jeg så til vedkommende, til manden, hvis det nu er ham, der har været sin kone utro, det næste år, der er du nødt til at finde dig i, at der kommer nogle følelsesmæssige reaktioner fra din ægtefælle. Og tilliden genopbygges i løbet af det her år, ved at du står mål for de konflikter, eller for den reaktion, der kommer fra din ægtefælle. Igen og igen og igen. Slå dine ører ud og sige, jeg vil lytte til, hvad det er, du siger. Og så når man lytter igen og igen og igen til en ægtefælle, som er vred og rasende og ked af det osv., og ikke forsvarer sig, ikke går til modangreb, så opbygges der langsomt inden i en tillidsfølelse. Når han bliver stående, når jeg skælder ud og siddende, når jeg brokker mig osv., så er det som om, der sker noget herinde i. Så det næste år, siger jeg, der skal det være plads til de her følelsesmæssige reaktioner. Og plads til alle spørgsmål af alle karakterer.
Så der er intet som helst, som er hemmeligt. Så opbygges der langsomt et tillidsforhold igen. Men jeg vil ikke bilde jer ind, at så er vi på den grønne gren resten af livet. Jeg ser jo gang på gang af par, som kommer igennem den her krise, at de udtrykker over for hinanden, at nu elsker de hinanden mere end nogensinde før. Det hører jeg virkelig, at det sker ofte. Men samtidig med ved jeg også, at det godt ske 10 år senere, er når man elsker med hinanden, altså pludselig dukker det her billede op igen, og spolerer hele chancen. Og det er fordi, at utroskab er det groveste overhovedet, som vi kan udsætte hinanden for. Der findes ikke noget værre. Man har lavet undersøgelser omkring det, som viser, at hvis jeg er min ægtefælle utro, det tager dobbelt så lang tid at komme over, som hvis min ægtefælle dør. Jeg kan ikke blive udsat for noget værre. Og det er fordi, det er noget, som ikke kan afsluttes. Det er der altid. Men hvis en ægtefælle dør, så er det noget, der er afsluttet, og så er det det. Så det er noget med at skal bruge rigtig, rigtig lang tid for at genopbygge den her tillid. Og jeg er nødt til, hvis det er mig, der har været min kone utro, at stå ansigt til ansigt med den kritik og den vrede og den frustration og den kederlighed. For det er beviset på, at jeg vil dig, og du kan stole på mig fremover. Fordi nu er du så urimelig over for mig igen et helt år. Så jeg står der bare stadigvæk og vil tage imod dig. Og så er det selvfølgelig klart, så skal vi ind og finde ud af, hvorfor opstod det her fænomen. Hvorfor var jeg der utro? Og det er sådan den tredje element i det. Og så opstår tilliden over tid. Men det kan tage lang tid. Og nogen tager det 1 år, og nogen tager det 2 år. Og nogen tager det længere tid endnu før sådan. Man har helt fat i tilliden igen. Men den kommer over tid. Ja. Så vi skal til at runde af nu, og jeg har bare lyst til at sige tak for fællesskab med jer. Det var godt lige at se jer, og jeg er glad for, at I mødte frem. Og jeg håber, jeg får noget med jer hjem. Husk stadigvæk, at jeg er ikke et orakel, som har de rigtige svar. Men jeg er en, som sætter nogle spejler op, som vi kan spejle jer i og genkende jer selv. Og så forhåbentlig også har givet jer nogle redskaber hist og pist. Men jeg vil ønske jer velsignelse og fred over jeres ægteskab. Og håber, at I fortsat vil kæmpe for det. Så det må blive endnu bedre. Tak for nu.